at jeg var i huset, da jeg var 17 år. Og på sådan nogle klare dage, der kunne man se Alperne i baggrunden lige derude. Og jeg boede faktisk oppe i det hus. Og lige kan se her på den øverste etage. Jeg synes, vi skal prøve at gå deroppe af. Jeg fortalte, vi lige at sidde fast i en bjælke. Og vi mødte en anden bil, og der er jo ikke meget plads heroppe af. Ja, men det var også, hvor er det en flot udsigt, hvis ellers det var godt vejr. Ja, derovre, det var det ikke. Det lange var der ikke, kun det bagerste. Der boede der en mand, som hjalp til med haven og sådan noget. Nå, Karsten. Ligner det? Ja, det gør det. Det der var der, og det der var der. Og så bagerste, det er nybygget, men det har vi ikke set endnu. Lad os prøve at gå ind i receptionen. Og det træ, det er altså vokset, for det var helt stået og kigget ud. Træ, der vokser. Nej, hvor er det sjovt, ikke? Jeg tror, de har sat en væg op her. Men det er jo et hyggeligt rum. Ja. Der er håndvask. Ja, det var der ikke dengang. Nå. Jeg tror, der var et badeværelse på gangen. Men der er badeværelse lige der. Ja, det har det så nok været. Det er bare nyt. Ja.